Verden er fyldt med rædsler. Børnesoldater. Ebola. Ting, der gør dit liv dårligt, fordi du er tvunget til at læse om det hele tiden. Føj. Ville du også ønske, at der kun fandtes gode ting i verden? Som for eksempel muffins, regnbuer og Niklas Bentner med Ebola. Men hvordan gør man verden til et bedre sted, tænker du? Nogen vil fortælle dig, at du skal tage en uddannelse, blive læge, politiker eller skolelærer. Men hvem har tid til det? Heldigvis er alt, du skal gøre for at ændre verden, at skrive om det på internettet. Vidste du, at hver gang du sætter en lyserød sløjfe på dit Facebook-profilbillede, bliver 100 kvinder kureret for brystkræft? Vidste du, at hver gang du liker et lille sort sulten barn, vokser det op? Og vidste du, at hver gang du deler en video fra YouTube, er der et militærdiktatur, der bliver væltet? Спасибо прежде всего Минску и Белоруссии за возможность встретиться здесь. Ja, du hørte rigtigt. Din omtanke er nok. Du behøver ikke ændre din levemåde. Bare du føler, at nogen burde gøre noget. At ændre verden kræver et første skridt, så derfor er det op til dig at opfordre andre til at tage det. Gør en forskel. Carpe diem. Mærk verden. Hakuna Matata. Fordi du fortjener det. I'm loving it. Og YOLO. Del denne video. Og hjælp os med at hjælpe dig med at få andre til at hjælpe nogen.